første omgang handle om, hvordan det er at springe ud som homoseksuel. Ikke mindst, hvordan det er at springe ud som homoseksuel, hvis man samtidig har en nydansk baggrund. For det kan det kan være svært, men det kan faktisk også være decideret farligt. Nydanskere, de oplever i langt højere grad end etniske danskere, at det at springe ud som homoseksuel, det kan føre til udstødelse fra familien, og i værste fald også kan føre til både fysisk og psykisk vold og selvmordstanker. Det viser en ny rapport, som er udarbejdet af Ministeriet for Børn, Undervisning og Ligestilling. Og det er også noget, som du kan genkende til. Nora Tandberg, velkommen. Jo. Og tak, fordi du vil være med. Hvornår du født her i Danmark, skal sige. Du født i Danmark, din mor er tyrkisk, du voksede op på Svinge. Hvornår begyndte du sådan at tænke, jeg er nok mere til drenge, end jeg er til piger? Altså, jeg tror altid, at jeg har tænkt det i en meget tidlig alder. Lige siden her i børnehaven. Også starten af folkeskolen. Men begyndte sådan lidt at udforske en masse andre ting sådan, i løbet af ungdomsdage, og så kom det lidt der i 13 års alder, det var på tide nu. Ja. Og det var i 13, du var 13 år gammel, da du siger det til din mor første gang. Hvordan reagerede hun? Altså hun reagerede meget sjovt første gang, og med at sige, at det var bare en facade. Og det var fordi, jeg ikke har mødt den rigtige pige nu. Så det skal nok gå over igen. Så hun tog det ikke sådan seriøst som noget, der ville, du skulle være resten af dit liv? Nej. Jeg tror, hun tog det lidt som man siger, bare lidt en joke, at jeg kommer og skal sige noget til hende. Men altså, tror jeg, det gik ikke rigtig op for hende. Så jeg lå det bare sådan ligge lidt. Så du tonede det sådan lidt ned, eller prøvede, altså du gik bare videre? Ja, altså jeg prøvede ligesom at tage kontakt til hende med det. Det gik ikke, og så tænkte jeg, ved du hvad, nu prøver jeg lige at lade det lægge et stykke tid, og så... Ja, og så da du var 15 år gammel, der prøvede du så en gang til at sige, mor, den er altså god næsten, du har en homoseksuel søn. Altså det var tredje gang, jeg prøvede. Og så tænkte jeg jo, at det bare tredje gang lykkens gang. Og det var en helt anden reaktion den her gang, hvor det faktisk endte med, at hun blev meget sur, og blev ved med at snakke om, at familiens ry kunne blive skadet på grund af det her, og at jeg skulle virkelig tænke mig om, hvis det var det, jeg gerne ville. Og når hun siger, at du skulle tænke dig om, hvad lå der så i det? Altså, hvilke konsekvenser kunne det have, hvis du holdt fast i den her sandhed om dig selv? Altså, jeg tror, at konsekvensen er jo ligesom, at jeg er opvokset hos min mor med muslimsk baggrund, og værdierne er meget familieværdier, og det er meget familie, man skal tænke på, og alt man gør det for familien, og ikke for sig selv. Så i hendes øjne er det jo et egoistisk valg, jeg træffer her. Og det er også det, hun mener med, at jeg skal tænke på familiens ry i stedet for. Ja, fordi din mor, hun repræsenterer jo sig selv, men så har hun jo også selv en far siddende på skulderen, din morfar. Hvilken rolle spillede han i det her? Altså, han er jo tidligere imam i Tyrkiet, så han er jo meget religiøs i forhold til min mor. Og det er derfor, jeg tror, at hun er lidt mere bange for, hvad konsekvensen vil være, hvis det var, at, som der så også sker, at jeg er sprunget ud. Og det var hun frygtede, hun ville ligesom behandle sig til det, og hvad resten af familien vil tage afstand fra mig på den måde. Din familie har faktisk også grebet til vold, men det var ikke dig, der var offeret for det. Prøv at fortælle den historie. Ja, altså nu kommer jeg fra Aarhus af, og en episode, hvor at næsten lige der var sprunget ud, går jeg sammen med en af mine andre venner, som også er homoseksuel, med en indvandrerbaggrund. Helt almindelig hverdag nede på Strøget i Aarhus. Og så kommer der en bil kørende op, hvor der kommer nogle nære familiemedlemmer ud af bilen, og faktisk slår ham ned. Og jeg står bare og kigger på det, og ved, hvad jeg skal gøre. Ved de godt, at det er dig? De ved godt, det er mig. De har åbenbart på en eller anden måde fundet ud af, at jeg gik i byen sammen med ham. Og hvor jeg får en kommentar at vide af de familiemedlemmer, at hvis jeg nogensinde bliver ligesom ham, så kan jeg muligvis forvente det samme. Og det var der, hvor jeg blev sådan, nu toner jeg det ned i hvert fald. Godt være, jeg har sprunget ud, men der skal tones ned. Men hvordan var det at stå i den der situation? Altså det er nære familiemedlemmer, som du har kendt hele dit liv, og som reagerer voldeligt over for noget, som du er af natur på en eller anden måde. Hvordan havde du det? Ja, det var jo rart.
det har været en ubehagelig situation at stå i. Det, Var du overrasket? ja, meget. Altså, jeg var overrasket over, at det kom så tæt ind på mig. Og at nogen fra min egen familie kunne finde på at gøre det, og tro mig på den måde, havde jeg ikke set komme. Men jeg var heller ikke overrasket som sådan. Det var ikke fordi, det var et chok for mig. Det var et chok at stå i selve situationen, men det er jo en af de konsekvenser, jeg skulle. Den her undersøgelse, som er aktuel lige nu, den siger også, at homoseksuelle med anden etnisk baggrund end dansk oftere har selvmordstanker end etnisk danske homoseksuelle. Er det også noget, du kan genkende til fra dit eget liv? Altså, jeg kan godt genkende lidt af undersøgelsen i hvert fald. Jeg vil sige, at jeg har ikke decideret haft nogle selvmordstanker, men jeg har tit haft nogle tanker, da jeg flyttede hjemmefra og så alene med alle ting. At var jeg god nok? Hvorfor? Hvorfor sagde min mor, at hun ikke har lyst til at have mig en del af sit liv mere? Nu står jeg alene, og det er fandme hårdt. Det kan måske bare være helt lige meget. Og så kan nogen vil tolke det lidt som en selvmordstanke også. Men jeg har aldrig nogensinde kommet dertil, hvor at jeg har sagt til mig selv, nu vil jeg ikke leve mere. Men jeg har haft tanken, om jeg var god nok til det. Ja, du kan godt se, hvad det ligesom er for et spor, man kan gå ud over. Ja. Hvad tænker du, når du sådan hører om etnisk danske unge, der springer ud som homoseksuelle over for deres forældre? Jeg synes, det er jo sejt. Altså, de er jo mennesker selv. Altså, men tænker du ikke også, at de har det sådan lidt nemt på en eller anden måde i forhold til, hvordan din historie har været? Jo, selvfølgelig. Altså, men der er måske også nogen, der har samme situation som jeg. Der ikke behøver at have en etnisk baggrund, men har det lige så hårdt. Men jeg tror bare, at vi kommer fra en kultur, hvor at det er forbudt. Og man ser, at det er et tabuemne. Og derfor bliver det meget sværere for folk med en etnisk baggrund at springe ud. Fordi at man er ret sikker på, at familien ikke vil acceptere det. Du flyttede altså væk fra din mor, da du var 15 år gammel, fordi at du ville have lov til at være den, du er. Ja. Og siden flyttede du til København, da du var færdig med at gå på HF i Aarhus. Ja. Hvordan er din relation til din mor og til din nære familie nu? Altså, jeg har ikke nogen relation til dem. Og det er et valg, jeg har truffet, at jeg har ikke haft lyst til at have den her tanke og de her negative ting. Men har din mor ikke nogen gange prøvet sådan at komme? Jo, det har hun. Det har hun. Men der er jeg måske bare meget stedig på det område, og har ikke haft behov for det. Og jeg tror, at det er noget at gøre med, at jeg ved, at den hurtigt kan vende igen, at hun så kan være der et kort øjeblik, og så er hun væk igen. Fordi hun ligesom får at vide fra andre steder, familierne, at det er ikke okay. Så det vil være hårdt for mig at skulle tage hende ind og tage hende ud igen, og blive ved med det mønster der. Så vil jeg hellere lade det ligge. Jeg er rigtig glad for, at du kom på besøg hos os, Nora. Jeg synes, det er rigtig sejt, at du kommer og fortæller din historie. Jeg tror også, at det er sådan noget, der skal til for at støtte andre nydanske homoseksuelle med at springe ud med deres historie. Så tusind tak for dit besøg. Det var sådan. Og her i køkkenet, der har Nico, vores